Jo, vi laver en sjov snak, hvor vi laver alle mulige åndssvigt. Er det bare vand eller vand? Sådan her. Så er det tid til, at vi skal lave en kæmpe eksplosion. Kom nu. Okay. Er I klar? Ja. Pas på. Nej, gør det nu. Holy shit. Drink af det her. Nej. Så. Skynd dig ind. Holy shit! William. Hvad? Fast as fuck! Det springer med det samme! Hjælp! Jeg kan løbe den! 3, 2, 1! Kom med, Lærke! Har du en nål? Har du en nål? Ej, det var fedt så meget! Hallo. 200 subs for min second! 200 subs på min second. 200 subs. Åh, din hånd ser gigantisk ud. Okay, det her bliver den allerstørste. Det bliver den allerstørste. Vi gør det så meget, vi overhovedet kan. Sådan der. Jeg ser ikke seriøs ud nu. Gør jeg ikke? Er jeg meget sumpet ind? Det her bliver så sindssygt. Jeg ved ikke, om det er. Frederik! Hvor er du dum! Okay. Find ud af det, William. Nej. Nå, nedture. Nå, så tror jeg, jeg kan lave den. Her. Jeg ser bare et billede ind. Nej. Ikke fordi han lovede. Og du har allerede meget den blå side. Det er lidt for dig. Ja. Ja, fordi der var det. Det er bare dejligt vejr. Så bor vi bare her. Ja, det er dejligt vejr. Og kæft, en dejlig nat. Det virkede.